Så er vi ankommet til Scandic Opalen. Det ligger lige over hvor Ullevi Stadium og Univers og Scandinavium. Og hernede, jeg ved ikke om man kan se det, men der har vi altså en skaterpark. Faktisk et rigtig fedt sted. Ligesom for at fornemme hvor det er vi bor, så zoomer jeg lige ud herover. Så vi bor altså på 13. sal. Og herovre der er Elisabeth, hun får lige en lille chokoladeting. Kaffe chokolade. Og herovre der har vi så, hvor vi skal sove. Direkte udsigt til Göteborg. Ser rigtig lækkert ud. Så skal vi lige se, hvordan vores badeværelse det ser ud. Og det ser faktisk også rigtig fint ud. Lækkert. Og sådan her ser jeg ud. Og vi håber, vi får nogle rigtig gode dage. Er det ikke rigtigt, Elisabeth? Jo. Bare skål. Skål.